snakke om mindfulness i dag, og det jeg vil fortælle om, det er mindfulness, som man bruger det i DBT. Og hvis man forestiller sig, at vores bevidsthed, den kan rette sig mod flere forskellige steder, så er mindfulness, det er sådan set bevidsthed, som vi retter nu og her. Så hvis man tænker sådan en tidslinje her, det ser sådan her ud. Tid. Jeg er ikke helt vant til at vise sådan videoer, men så kan man sige, hvis nu vi sætter et kryds på den tidslinje her, så er det nu og her. Det der sker før, det kan vi kalde fortid, og det der sker efter, det kan vi kalde fremtid. Og mindfulness, det er faktisk, at man befinder sig lige nøjagtigt der. Så man med sin bevidsthed befinder sig lige nøjagtigt nu og her. Så for eksempel en måde at komme til at være nu og her på, det kan være, at man lægger mærke til sit åndedræt. Så lige nu, hvis du for eksempel, når du hører den her video, lige lægger mærke til, hvordan er det, jeg trækker vejret, og når jeg er ind, og når jeg er ud, er der en pause mellem indånding og udånding, så er du faktisk i gang med at bruge mindfulness. Hvis du så tænker, hvad er det her for en mærkelig video, eller tænker et eller andet om videoen, og er opmærksom på, at du tænker et eller andet om videoen, så er du mindful på dine tanker. Så nogle gange så tror man, at mindfulness er noget svært noget, hvor det handler om at sætte sig ned og meditere og bruge meget energi på det. Men i virkeligheden, så den essensen af mindfulness, det er faktisk, at man er opmærksom på det, der er lige nu og her. I dialektisk adfærdsterapi, der deler man nogle gange bevidstheden op i to ting, i sådan to forskellige cirkler. Og den ene cirkel, den kalder man for følelser, og den anden, den kalder man for fornuft. Og en måde at være mindful på, er også at være bevidst omkring, er det mine følelser, der styrer nu, eller er det min fornuft, der styrer? Så jeg kan tænke på nuet på to forskellige måder. Jeg kan enten lægge mærke til, hvordan er det, der bliver undervist i mindfulness lige nu. Så er jeg sådan mere teknisk indstillet, så er jeg mere sådan et videokamera, der lægger mærke til, hvad er det, der sker, hvordan sker det. Det er sådan mere logisk. Jeg kan også være opmærksom på mine følelser. Det kan være, når du sidder og ser den her video, så kan det være, at du synes, det er spændende. Det kan også være, at du synes, det er træls. Det kan være, at der er noget angst eller noget glæde. Der kan være mange forskellige følelser. Og det øjeblik, man lægger mærke til følelserne, så er man bevidst omkring de følelser, man har. Man kan også sige, at man er mindful på de følelser, man har. Så de her to måder at være opmærksom på sine følelser eller opmærksom på sin fornuft, det kalder man i DAT, der kalder man det følelsestænkning eller fornufttænkning. Der er faktisk en tredje måde at være bevidst på også. Så hvis du kigger på de her to cirkler, så kan du se, at der er sådan en fællesmængde, et sted, hvor cirklerne overlapper. Og det kalder man i DAT, der kalder man det for wise mind. Og wise mind, det betyder, at det her, det er noget, jeg ved. Så for eksempel, så kunne man godt lægge mærke til sit åndedræt. Så kunne man blive bange for at lægge mærke til sit åndedræt. Der vil man være i følelsestænkning. Man kunne også analysere, hvor mange åndedræt tager jeg i minuttet. Det vil være fornufttænkning. Så kan man også vide, at det at trække vejret, det er en vigtig ting for mig. Jeg trækker vejret nu. Jeg ved det ligesom af mig selv. Det er ikke mine følelser, det er ikke mine tanker. Det er bare noget, jeg ved bag ved det hele. Lidt ligesom hvis man starter på et DAT-forløb, så kan det godt være, at man i sine følelser tænker, at det her det er jeg bange for. Det kan også godt være, at man med sin fornuft tænker, at det er nok en god idé at starte. Og så kan man have et eller andet bag ved det hele, hvor man kan sige, at jeg ved, at det her det er godt for mig. Jeg ved det sådan inde i mine knogler. Hvad er det her? Man kunne sige, at man kunne have en følelse omkring det her. Man kunne
sige, hvad den lavet af. Den her blyant er den lavet af træ og noget grafit og noget maling. Det vil være grafitmaling, det vil være fornufttænkning. Hvis jeg får en eller anden glad følelse fra min skoletid, eller dårlig følelse fra min skoletid, så vil det være følelsestænkning. Jeg kan også bare sige, det her det er en blyant. Jeg ved, det her det er en blyant. Det er min wise mind. Så grundlæggende, hvorfor skal man lære de her ting i DAT? Grundlæggende skal man lære de her ting, fordi det at lægge mærke til sine følelser, det at lægge mærke til sine tanker, det kan nogle gange være svært, og det kan nogle gange gøre, at man får lyst til at lade være med at være til stede. Det kan gøre, at man får lyst til at undgå at mærke sine følelser, mærke sine tanker. Så for eksempel, hvis nu jeg har været udsat for et bankrøveri, mens jeg har været nede i banken, så kan det godt være, at næste gang jeg går ned i banken, at jeg får en masse ubehagelige tanker og følelser. Det kan også godt være, at jeg undgår at gå ned i banken. Det kan faktisk også godt være, at jeg undgår at komme til at tænke på banken, og tænke på den gang, jeg var udsat for et røveri. Så i det tilfælde, der vil det faktisk være hjælpsomt for mig, at jeg alligevel forholder mig til det, og mindfulness kan hjælpe mig til det, at jeg lægger mærke til, hvad er det, der er i min bevidsthed lige nu. Så inden vi slutter af med den her video, så kan du lige et øjeblik lægge mærke til, hvad er der i min bevidsthed lige nu? Er der følelsestænkning? Er der fornufttænkning? Er der noget, du ved i din wise mind? Og når du gør det, så er du altså mindful. Og så har du trænet at lave mindfulness. Kig på nogle af de andre videoer, og træn mindfulness. Det er godt betalt sig. Det bliver sjovt i længden. Som regel så er det sådan, at folk, hvis de har problemer med følelsesregulering, så hader de mindfulness i starten. Og når man så bruger et stykke tid, så er det, man er allergladest for. Vi ses. Hej.